gå i gang med gadget nummer et, ja. Som vi har, eller som du har valgt at sige, det skal hedde, hvad er forskellen på Sony og GoPro, og når vi siger Sony, så er det jo, hvad for noget Sony? Jeg vil lige have lov at starte med noget den store monster her, for det startede faktisk for 4 år siden, hvor jeg fik sådan en konsulentopgave, hvor en person skulle, eller et firma skulle lave en optagelse på over 300 mm på 50p i full HD med noget optisk stabilizer. Og sådan nogle optisk stabilizer optikker har jeg til rådighed, og derfor så fandt jeg ud af, at den her GoPro-kamera, det kunne jo godt optage i 1080 50p. Og da det godt måtte være til et budget, som det var til at overkomme, i stedet for at man skulle sætte et eller andet motherfucker stort kamera op, så fandt vi en løsning her, og vi kender alle sammen billederne fra de der effektkamera fra GoPro, fra skistangen og sådan noget der. Videokvaliteten i det er jo faktisk temmelig høj. Så jeg investerede et kamera, og så prøvede det af, og, sådan noget, og det blev faktisk rigtig godt. Så det her, det stod så oppe på pontonen, oppe på Storebælt, og lavede et billede deroppe og ventede til at blive rigtig, rigtig klart med den her optik på. Ja. Og der er en billedvinkel, som der er møj lille. Så den kigger rigtig langt, der skulle være rigtig, rigtig klart, for ellers skulle billedet ikke bruges. Nej. Så der startede det hele faktisk. Okay. Og så tænkte jeg, det blev faktisk så godt, så jeg tænkte... Der kastede du dig ud i at bygge en GoPro og få... Og der tænkte jeg, det er der andre, der kan bruge det her, for det var fandme godt, og resultatet blev skide fedt, ikke? Okay. Så det var godt nok. Det var ikke fjernsyn og sådan noget. Så det var starten. Jeg har smidt lige den der ved. Ja, den ryger over på hylden, som vi plejer. Ups. Det er helt i orden. Sådan der. Okay. Så det var starten. Ja. Og så skete der noget andet. Ja. Så der skete det, hvis man nu sammenligner et GoPro-kamera standard, uden nogen ombygninger overhovedet, og et Sony-kamera. Så er der, det er jo ikke bare et effektkamera, fordi de er små. Der er fordele ved, de er små, det er klart. Og der er også ulemper. Men det som det er, at GoPro-kamera kender vi alle sammen, som fra at det er det her wide billede, det er Sony faktisk ikke. Sony er ikke så wide billede som GoPro. Og det er helt andre faciliteter, der er det her kamera standardmæssigt. Og det som man så faktisk gør ved begge to, det er, at man tager selve fronten på kameraet. Det tager man simpelthen og skilte fuldstændig ad. Og der er der nogle videoer ind på nettet, man kan se. Og så monterer jeg simpelthen nogle andre mounts, sådan så jeg kan adapte til noget andet her. Det kan være, at vi lige skal bare lige sådan vise det her, Henrik. Kan du holde det op til vores, fordi vores memo er jo, er den stadigvæk? Nej, den er sgu død. Den er sgu ikke død. Den er helt væk. Ja. Så det der, det er altså et M12 mount, der er på den der. Den bliver brugt til forskellige stabilizer jobs og sådan noget, for den optikken må jo ikke veje ret meget. Mm. Og så, hvor Sony-kameraet er også et dejligt lille kamera, men monteres med C-mount. Det kan kun monteres med C-mount, eller MFT-mount, altså Micro Thought Thread. Og derpå, der kan komme adapter på sådan noget. Men så standard kamera, som det er det to vidt fordelige produkter. Det her, det er et effektkamera, kalder jeg det, ud på en skistang, og det her, det er et bokskamera. Og fordi de er små, så bliver de mange gange sammenlignet på nettet. Nå, det er sådan lige et bokskamera, det er sådan et effektkamera. Det er det altså ikke. Der er blandt andet XLR2 på det her kamera, mulighed for at indstille det. Der er mulighed for at indstille nogle gamma-mæssige ting. Det er der slet ikke det her overhovedet. Så det er langt bedre performance-mæssigt, og så er det en meget større sensor. Dobbelt så stor. Så større sensor og flere justeringsmuligheder, hvis man skal summe det op. Ja, okay. Det er det. Og jeg har jo bare lige en lille... Ja. Den har vi snart set på gang her, men det er jo... Den er her, den rigtige er her. Her den rigtige, nej. Ja, den er vokset. Ja. Cool nok. Og for det ikke er løgn, så har vi også, hvis Sony bliver monteret med... Sådan en bandit der, som jo er en optik, som jeg ikke umiddelbart... Hvad er fabrikatet egentlig på den der? Jeg tror nok, de hedder Volin. Jeg kan ikke huske det. Det er et amerikansk mærke for småformat under Aria og sådan noget. Okay. Volin, jeg kan ikke læse, hvad der står. Okay. Kan du læse, hvad der står der? Det står på kanten. Jeg kan ikke udtale det. Jo, Volintak. Volintak. Ja. Guten tak. Det er ret fede optikker. Det er rusket stål, og der er noget godt glas i.
Vi kommer til at se nogle eksempler lidt senere på, hvad det er, det kan. Okay. Mm-hmm. Men det er jo altså efter ombygningen. Så vi tager simpelthen fronten. Og skærer af. Skiber ud med den, og så sætter vi en anden mount på. Og den mount, det er så forskellige typer, at man kan fra M12, C, CS mount og MTF mount. Mm-hmm. Okay. Så det er, altså, ja. Det er, hvad det er. Det er, hvad det er, ja. men det er mere fordi, altså med hensyn til omkring, hvad der er, ligesom, at jeg prøvede at zoome op lige før, ikke? Mm. At de her forskelle, der er sådan helt grundlæggende. Ikke? Mm. Er der andre ting, som er sådan forskellen på Sony og en GoPro, ud over sensorstørrelse, og der er flere justeringsmuligheder end Sony? Større sensor. Der er også nogle andre ting, som der kommer ind under næste ting med slow og fast, for det GoPro-kamera er rigtig godt til at lave sådan nogle slow motion optagelser. Mm. Og det her er rigtig godt til at lave fast optagelser. Ja, okay. Så det er rigtig fint til det. Det kommer der også nogle eksempler på. Okay. Jamen, hvis det var, hvad der var... Det var sådan i første omgang, så lige forskel på standardproduktet. Ja, cool. Så vi kan jo... Og så vil jeg lige sige, at der er lige røget livestream, men det er altså ikke herfra, så det må være noget på Facebook, der lige har lavet en lille fejler. Okay. I skal lige connecte igen. Undskyld. Ja, det håber vi, I finder ud af, ellers så hører I det ikke. Er der ikke nogen på nu, så siger, stil bare nogle spørgsmål. Ja, vi kan jo, det burde være, vi kan jo lige klikke i streamen og se, om den burde triller. Det er ikke lige så lystigt. Han styrer på det, mand. Fuldstændig. Nå, okay. Vi har fandme skud. Vi har været off. Perfect streaming nu her. Sådan der. Okay. Nå. Ja, men det var jo undskyld. Det er sådan, det var, vi tager det bare en gang til. Man er på det, ikke? Så, men vi har recordinger, I kan se det i reprisen. Ja, reprisen. Ja.